Energikonsulenten fra Finn El & Davidsen kommer for at se nærmere på huset, installationerne og muligheden for at få solceller. Konsulenten lægger alle fakta på bordet. Hvilke fordele og ulemper skal man være opmærksom på som kunde? Placeringen af solcellerne er vigtig for, hvor meget el der kan produceres, også når der er mulighed for skyggepåvirkning. FLD udarbejder et detaljeret tilbud med tegninger og tidsplan for arbejdet sammen med en finansieringsmodel. Når der er enighed om tilbuddet, kan selve arbejdet gå i gang. For at sikre, at solcellerne er korrekt fastgjort, anvendes særlige monteringsbeslag, der passer til tagkonstruktionen. Næste skridt er placeringen af de holdere, som solcellerne skal fastgøres på. De skal have styrken til at modstå kraftig blæst og storm, så solcellerne sidder sikkert. Den producerede el fra solcelleanlægget skal igennem en inverter for at konvertere strømmen til 230 volt, enten som mikro- eller strenginverter. Nu kan monteringen af solcellepanelerne på tagfladen gøres færdig. Dette anlæg har den maksimale kapacitet, som elforsyningsloven tillader, og er ideelt placeret i forhold til solens vandring i løbet af dagen. Eltavle og måler gøres klar til at modtage strømmen fra solcellerne, og FLD tester og indkører anlægget. Når solcelleanlægget kører, kan familien følge deres egen produktion af el på en computer. Hvorfor blev det så lige solceller? Solceller valgte vi ud fra et økonomisk aspekt også. At tilskudsordninger og så videre. Ja, de afslutningsmuligheder, der giver samtidig, så det giver en ekstra økonomisk gevinst, kan man sige. Man kunne egentlig investere i solceller uden at have en økonomisk byrde af investering. Der er rigtig mange leverandører på markedet. Hvorfor blev det Finn El & Davidsen, I valgte? Jeg synes, de var meget professionelle og grundige i deres rådgivning til os. Så man føler sig i gode hænder. Absolut, ja. Altså, de havde den rådgivning og tryghed, vi søgte i, at de kunne løse opgaven til det, vi gerne ville have. Plus de havde nogle produkter, som var yderst interessante. Så derfor valgte vi Finn El.